skal opføre mig derefter! Så skal jeg på jagt! Kan jeg sige jer? Jeg har hørt, at der er rigtig søde unge rådyr herude i det dejlige Finderup! Så nu vil mine mænd og jeg gå på jagt! Og så kan du selv hygge dig med disse lusede riddere! Skumle mænd rundt omkring i hjørnerne. Helvedekongen! Skandale! Og pensætte hele landet. Det er en horebuk i stedet for at pisse sit rige. Helt uærligt. Helt uærligt. Prøv at se ham. Skøjæger. Den fromme dronning han har. Noget med, at der er en lade et eller andet sted, hvor man kan få fred og ro. Jeg synes jo, jeg er kongen. Jeg kan godt lide at mærke. Hold da, hører jeg. Den skøge til Agnes, der tog al opmærksomheden ved ridderturneringen. Nu er det mig, der er mit punkt. Hallo, Rasmus! Ja, det er godt. Dem, der sladrer til den gamle kælling til Agnes. Der får jeg kappet hovedet af alle. Præcis. Og jeg kapper især hovedet af dig! Er du med? Come on!